Goddag, jeg har en kort forklaring af funktionaliteten og en gennemgang af funktionerne af Kakao. Når du starter, så er der toolbaren heroppe. Den har de standard gå tilbage frem, indsæt og alt det her. Heroppe det er meget standardiseret. Så er der selvfølgelig indsæt teksten, som du bare sætter ind her. Så kan du trykke et eller andet ind. Det er meget standardiseret, så det burde ikke være så svært at finde ud af. Der er linjer heroppe, og så kan du selvfølgelig vælge, hvilken slags linje du skal bruge. Det er også de helt generelle linjer, lige linjer og så videre. Ja, og så er der heroppe, hvis du fortsætter heroppe, du kan sætte et billede ind. Så skal du uploade et billede først, eller tage et screenshot. Du kan sætte en tabel ind. Jeg kan lige prøve at sætte sådan en ind. Sådan en her. Du rykker rundt på de fleste af tingene herinde ved at holde over en linje eller markere hele enheden. Og du kan hvis vi fortsætter heroppe, så kan du tegne, hvordan jeg har lavet det meste af min blog, eller den her lille blog. Design. Så har vi en overskrift heroppe, en kort gennemgang af hvad du kan klikke på herover, hvor du så kan vælge en fane. Og det er lavet, det meste af det her kan du lave meget finere ved hjælp af bokser, ved hjælp af sådan nogle her. Hvis du holder over dem, det tager lidt tid at vende sig til, at man skal holde over den, og så hive den ind fra venstre side, og så over der, hvor du har lyst til at have den, og så kan du så tilpasse den. Hvis vi sætter sådan en her, en af dem her i den modsatte side, så begynder det at ligne noget sådan aller højre side. Og det handler mest bare om at lege rundt med det. Det er meget standardiseret, og det er ikke særlig svært at finde rundt på.